Næste gang er det en temaudsendelse om sikker internet, da det den 9. dagen efter DigiPipi TV er sikker internetdag. Det er en dag, hvor vi sætter fokus på, hvordan I derude skal lære at være bedre til at undgå idioter, der ønsker jeres data, f.eks. jeres e-mail og navn, så de kan bruge den til noget rigtig irriterende, eller dumme mennesker, der ønsker at få adgang til jeres computer. Det kan også være, hvordan man taler til hinanden, og generelt, hvordan man er sikker på internettet sammen. I'm singing in the rain. Just singing in the rain. What a glorious feeling. I'm happy again.